say that you're so stressed out, but you're the one who's making the plans. Say that you were overwhelmed, but you're the one who wanted under my skin. So we're so going with it. God aften. Der er alle mulige effekter på det elektroniske grej, så jeg synes, at I får så meget, der står og starter med at brøle. Det er for, så jeg ikke skal have en modulation i min stemme. Jeg hedder Lars, og jeg kommer her fra Skovgård Museet. Hvor er det bare dejligt, at I er kommet her alle sammen. Det er derfor, vi har lavet koncerterne. Det var fordi, at vi virkelig savnede at samle mennesker. Vi savnede at være sammen med mennesker og lave noget kultur, fordi det har vi virkelig, virkelig været sultne efter. Og det er derfor, vi har gjort det herude i gården, hvor vi har lavet haven, vores dejlige have, som vi ligesom har kunnet sætte i spil, og lave nogle noget anderledes oplevelser og stadig være sammen. Jeg vil allerførst gerne takke Ny Carlsberg Fondet, fordi det er dem, der har gjort det økonomisk muligt, at vi kunne invitere aftens band, så de kunne optræde for. Velkommen til, at I skal høre Maja og hendes super, som også er kendt som Pierre, der er en kunstnernavn. Hun laver det hele selv. Hun producerer, hun synger, hun spiller, hun gør det hele. Men i aften har hun taget sit band, mega seje band, med. Og hun er kommet hele vejen fra København for at optræde for os. Og jeg er sikker på, at det bliver sådan en helt vildt magisk aften, vi får her sammen. Det er den sidste af vores koncerter, men jeg tænker, at det har været så stor en succes, nu får vi se, hvordan det går i aften, at vi godt kunne finde på at gøre det igen. Jeg skulle sige, at TV Midtjylland, det er dem, der er her, det er dem, der flyver rundt med en drone, og dem, der står med kamera, de optager koncerten og sender den på forskellige kanaler. De tager bare lige nogle dækbilleder os alle sammen, og ellers så har de fokus på, på selve koncerten, og ikke på jer som publikum. Nu har I vist hørt på mig nok, og set nok på mig, fordi det er jo Pierre, vi alle sammen er kommet for at høre. Pierre, velkommen til! So I hope I
Put it in the world. Oh, no, no.
Mange tak. It hurt you bad the first time, but it was not my first time, and we were not in love on the spot. I feel it now, it hits me just how much it hits you. It's every time I take a shot. Nothing home whenever I'm in doubt is the thing you want. Live with it, you've seen it before, you've heard it. You've seen it before, you've heard it. My words don't mean nothing. Boy, you cannot be with me, cause I can't be there for you. Hey, trying to move into something, make nothing into something, but you can build on broken ground. Nothing home whenever I'm in doubt is the thing. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Så velkommen til Frit Fald og første sang, Let Me Hear You Say. We are all out and dancing.
som det kunne svinge bedst. Jamen, det gjorde det. Hold da op. Jamen, velkommen til. Håber, I har det godt alle sammen. I ser branden godt ud. Ja, ja. Katrine, er du glad for at gå på højskole? Jamen, det er jeg. Det er jeg, men jeg har faktisk et lille problem, som jeg godt lige vil drøfte med dig. Jamen, må jeg høre? Der er jo rigtig mange drenge her på den her højskole, ja, i forhold til piger. Der er et stort og de har det sgu lidt med sådan misforstået, det man siger til dem. Ja. Sådan, man prøver bare at være sød og høflig, og så ligger de alt muligt. Det forstår jeg. Ja, det er simpelthen, at man kan misforstå sådan nogle signaler. Ja, men det er, den er virkelig gal. Det er da lidt pudsigt, når vi nu snakker om signaler. Ja. Fordi den næste sang, den hedder Signals. Og den er skrevet med de her piger. Så ja, vær så god. Ikke? Jo, lad os gøre det. Two drinks ahead, I'm feeling dizzy. Gotta blame the wine. It's just a case of me being lonely. Ain't that fine? Loosen my head with words that you said in the bedroom. Sweet talk is fun, next day I'm gone. Not in love. Yeah.
fantastisk godt skrevet alle sammen. Altså, giv lige de dejlige tøser lidt til hånd, altså, og bandet. Og nu skal jeg byde velkommen til en fantastisk rapper og sangskriver, jeg ser mega meget op til. Giv en stor hånd til Oliver! Jeg skrev det her nummer i coronatiden. Jeg ville egentlig rigtig kalde den taktikken, men det er rigtig svært at sige taktikken rigtig hurtigt. Så jeg lader det op til planen. Det fungerer også fint nok, så... You go. Lidt højere, tak. Ja, ja. Det har altid været plan, man. Siden dag har der aldrig været en plan B. Jeg sagde, at jeg ville gøre det. Det er en del af planen, ja. En del af planen, del af planen. Okay, ja, ja. Det er det selv lavet, det er vel skrevet. Jeg er nede på jorden med lidt selvglæd. Måske på skoleløs, men stadig velbehaget. Går ikke op i drama, er ikke så blad. Og jeg er altid på, det er 9-5. Det er døgnet rundt, bruger man lange nætter. Ikke så let at forstå, når man må sige til. Ikke vent på nogen, for det er selv, der vælger. For hvad der sker, kan jeg igen dig snart. Det er på tid, du lagde det bag dig. Du burde prøve at kigge fremad og begynde at lægge planer. Grib chancen, når den kommer. Du ved aldrig, hvad den bringer. For du kommer ikke vejen ved at vente på branchen. Ringer, så gud skaff dig selv og siger, det er ikke en bagatell. Det her, det gælder liv og død. Og i sidste ende har det intet at gøre med held. Det handler om at holde fokus og aldrig at lade nogen stoppe dig. For folk vil have dig til at tro, du ikke kan. Fordi de selv har givet op for alt for længe siden. Så prøver man ikke spild din tid på at spekulere på de der ting, som du alligevel ikke forhindrer. Og prøv at sparke på målet ligesom Bentner. Den er skyet for momentet, det er forældre. Og vi er kommet for at vinde. Det har altid været plan, man. Siden dag har der aldrig været en plan B. Jeg sagde, at jeg ville gøre det. Det er en del af plan, ja. En del af plan, en del af plan. Ja, ja, det har altid været plan, man. Siden dag har der aldrig været en plan B. Jeg sagde, at jeg ville gøre det. Det er en del af plan. For jeg har kæmpet længe for at nå et punkt, hvor jeg kan tjene penge nu selv, min sjæl. Og det er helt alene, der er ikke et hold med mig. For du var der ikke, så kan jeg fuck med dig. Så jeg kan regne med at tage dig op med mig, når dagene vinder. Der er ikke kolde nætter længere. Nå, der er ikke kolde nætter længere. Vinder, vinder ryggen for et par flasker og nogle kvinder, mand. Vi farer vild i natten, ved ikke helt hvor vi ender. For der nogen, der bare vil bus, mens andre står her og tænder, mand. Men bror, men det er så vanligt. Tager det helt tilbage til basis. Så længe det er behageligt, poppin' pinder. Poppin' sanding sammen med drengene for dagen. For jeg ved, de kender faget. Så om de lidt for basis, det er slet ikke problematisk, ja. Nå, det er slet ikke problematisk. Den er fyser, den er magisk, ha. Nå, stadig i øjnene på modus, ja. Smider bare som var det brænde på bålet. Bror man, det er plan, man. Siden dag har der aldrig været en plan B. Jeg sagde, at jeg ville gøre det. Det er en del af planen, siger. Ja, en del af planen, del af planen. Ja, ja, det har altid været plan, man. Siden dag har der aldrig været en plan B. Jeg sagde, at jeg ville gøre det. Det er en del af planen. Fantastiske, talentfulde musikere og kor etter vil gerne hjælpe mig med at performe. Ja, den handler om rockstjerne, som lever livet i sus og dus. Håber I kan lide. I've been playing sugar daddy up the sky.
talking about a storyline. Did I cross your mind? Leopard prints on your pillow is a red light. But look at the time. Curtains aside, fate is another man's pride. Baby, hold. When the birds fly high, I'ma take another sip. Don't ask why. I'ma take upon my trip. No suit tie, suit tie. Baby, hold. When the birds fly high, I'ma take it as it is. It feels fine. I will take it to the streets, 'cause that's mine.